og velkommen til. Prøv at se, den har glat. Det her, det er sødt. Jeg er alt for træt til det her SOS. Det her, det er julemarsalej. Nej, ja. Nej. Nogen henter vand. Hvor gider jeg ikke mere? Kan du ikke se dit juletræ? Ja, det er ingen berøring. Fight, mand. Vi skynder os. Og det giver god mening med det med jordbær. Den her til aktivitet. He's a monster. Jamen, jeg har lavet en Nike-kop. Det er flot, ikke? Så det er fint. Du udlægger mine æbleskiver. Hvordan har du det, som jeg klippte deres hoved i stykker? Kan du tage dig sammen til en ven? Det er vigtigt. Vi glæder os. I glæder os.